Det er blevet mandag, og jeg har fået fri fra arbejde. Jeg har været ude og investere nogle hylder i går, nogle reoler, som skal samles, og det er simpelthen det, jeg gør i dag. Så jeg tænker, jeg vil kaste mig ud i det, og det bliver ikke voldsomt spændende, så det kommer nok ikke engang til at se, få lov til at se, når der står tre reoler. Bang, så er de der, og så har jeg samlet skidt, og så er du fri for at se på mig, der kaster dem ud over det hele, eller hvad delen jeg nu gjorde sidste gang, jeg samlede det skidt, for det gik ikke særlig godt. Yep, jeg kaster mig ud i det, og så ser jeg, hvor godt det går. Og så skal jeg have ryddet op herinde. Så det bliver en oprydningsdag i dag, tror jeg. Og hyldesamlingsdag. Men nu må vi se, hvor langt jeg når, fordi det er... Så hud jeg væsker sidste gang. Jeg tror, det tog rimelig lang tid. Vi får se. Det går nok. Ja. Klokken er 20 minutter i... Ej, der er den ikke engang. Så kan jeg ævle fjerde. Den er 20.47, og jeg har lavet to reoler. Mangler så åbenbart den sidste, fordi der mangler et enkelt ben. Så det siger, at jeg kan ikke lave den. Så den skal lige ned og have byttet. Og så håber jeg på, at den næste pakke, jeg får hjem, den er total fuld med alle de dele, jeg nu skal til. Så jeg kan få lidt mere hyldeplads, for jeg er så småt begyndt at rydde op, og jeg er begyndt at stille ind på hylderne. Så der, jeg mangler noget hyldeplads. Det gør jeg godt nok. Et eller andet sted, så skal jeg bare have noget mere hyldeplads. Så det er sådan set der, hvor vi er lige pt. Og så tror jeg faktisk, jeg vil seng. Jeg ved godt, det lyder tidligt, men jeg skal altså også tidligt op i morgen. Så synes jeg faktisk, det er okay at gå tidligt i seng, når man skal tidligt op i morgen. Ja. Det var, hvad der skete i dag. Så må vi se, hvad der sker i morgen. Men jeg satser på, at det tager form i den her uge. Får et overblik og får styr på ting, og jeg tror også, jeg skal have nogle kasser. Jeg er nødt til at have nogle kasser. Jeg skal have nogle kasser til at putte ting i og dele op i. For man kan se, der for eksempel ligger en delens masse kabler. Så er der nogle pyntegenstande, dem har jeg ikke plads til. Det er faktisk godt, at jeg skal have to reoler. Mere. Ja. Det var pokkers. Kasser og reoler. Ja. Det er vist... Dagens projekt i morgen. Det er så i morgen, så er det tirsdag. Og så tænker jeg så... Ej, jeg kan godt nå hjem og samle det. Det kan jeg godt. Okay. Vi ses i morgen. Vi ses lige om lidt. 2 sekunder. Boy. Ja, jeg ved ikke, hvordan man runder det her af. Jeg skal i hvert fald i seng. Hygge!